Klimaforandringer med udgangspunkt i øgruppen Tuvalu, som er ved at forsvinde på grund af havstigninger. Fagkombination engelsk A og naturgeografi C. Problemformulering. Hvordan kan øgruppen Tuvalu og dets befolkning overleve i verdens klimaforandringer? Problemstillinger. 1. Hvilke forudsætninger har tuvaluanerne for at bibeholde deres land? 2. Hvordan kan Tuvalus position have indvirkning i debatten om klimaforandringer, og hvordan kan øgruppens fremtidige situation se ud? 3. Diskutere hvorvidt Tuvalu har mulighed for at overleve samt de konsekvenser det kan medføre. I dette AC-forløb har vi brugt den naturvidenskabelige og den humanistiske metode. Under den humanistiske metode har vi benyttet os af hermeneutik. Vi har som forståelse omkring Tuvalu. Vi har nemlig haft en idé om, hvordan Tuvalu kan risikere at blive oversvømmet af havstigninger, og hvordan de som land reagerer på det. Dernæst har vi fundet information omkring Tuvalu og dens befolkning. Vi er blevet klogere på, hvordan Tuvalu prøver at skabe opmærksomhed omkring klimaforandringernes betydning for deres land. Det har vi gjort ved at undersøge nye data, som videoklippet med præsidenten af Tuvalu. For at blive klogere på, hvordan Tuvalus præsident fortæller om deres situation til COP16, har vi desuden brugt retorisk analyse. I den naturvidenskabelige metode har vi primært arbejdet deduktivt. Vi har haft noget generel viden om Tuvalu, og vi har haft noget generel viden om havstigninger. Vi har så prøvet at undersøge, hvordan havstigningerne vil påvirke enkelttilfældet, som er Tuvalu. Første delkonklusion. Landet Tuvalu er et lille ørige i Stillehavet, der om få årtier risikerer at være forsvundet på grund af klimaforandringerne i form af havstigninger. Tuvalu, der er et af verdens mindste lande, strækker sig over en 400 km lang ørække bestående af 9 øer, hvoraf 5 er koralrev. Landet ligger i et tropisk område, hvilket medfører kraftig nedbør, hyppige storme og få variationer mellem sæsonerne. Tuvalus højeste punkt er blot 4,5 meter over havets overflade, og gennemsnitshøjden er mindre end 1 meter, hvilket gør, at landet er særligt sårbart over for ændringer i vandstanden. Øerne blev i starten af 1900-tallet en del af den britiske koloni Gilbert og Elliceøerne. Efter en lang række stridigheder mellem forskellige befolkningsgrupper opnåede landet uafhængighed i 1978 under navnet Tuvalu. Den nuværende stats formelle leder er fortsat den engelske regent, mens landet ledes af en ceremoniel guvernør, der er udpeget efter indstilling af den demokratiske valgte premierminister. Den førte politik på øen er stærkt domineret af familiebånd og personlige kvaliteter, og den vigtigste politiske kamp er at bekæmpe de globale klimaforandringer, der kan have fatale konsekvenser for østatens fremtidige situation. Østaten deltager derudover aktivt i internationale miljøorganisationer. Befolkningen på Tuvalu er meget fattig. Den eneste eksportvare de har er tørret kokos, hvilket medfører, at befolkningen som oftest lever af fiskeri og enkelte former for landbrug. Der er ingen floder, og grundvandet er ikke drikbart. Det meste af drikkevandsbehovet dækkes af opsamlet regnvand, som destilleres. Landet ligger meget isoleret, og turismen på øen er derfor meget begrænset. Hovedparten af landets indtægter består derfor af penge sendt hjem fra immigranter, samt den økonomiske støtte, de får tildelt fra de nærtliggende lande, såsom Japan og New Zealand. Et eksempel, som øriget Tuvalu viser, er, at menneskeheden står over for deres hidtil største opgave på jorden. Isen smelter, klimaet bliver varmere, og flere mennesker kan risikere at skal flytte fra hus og hjem. Mange lande bliver oversvømmet, og mange eksperter mener, at Tuvalu bliver det første land, som forsvinder fra verdenskortet. Den globale opvarmning ses tydeligt i de arktiske områder. Det er også i disse områder, der er sket de største klimaforandringer og temperaturstigninger. Konsekvensen af disse temperaturændringer ses tydeligt på havisen. Havisen er blevet reduceret med ca. 20% i perioden fra 1978 til 2007. Dette medførte, at verdenshavet i denne periode steg med 6 cm. Efterfølgende er havniveauet steget med ca. 3-4 mm per år, men regner med, at i år 2050 er havniveauet steget med ca. en halv meter, og i år 2100 er det steget med omkring 1,4 meter. Hvis havniveauet stiger med det forskerne har antaget, så vil det have kolossale konsekvenser for hele jordens befolkning plus deres landarealer. Rigtig mange lande vil blive oversvømmet af havet. For eksempel vil Holland miste rigtig store dele af deres landareal, og Manhattan
som er New York Citys finansielle og administrative center, vil også bukke under for disse klimaforandringer. I disse to eksempler bor der ufattelig mange mennesker, og alle disse mennesker skal have fundet et nyt hjem, og det kan blive et stort problem. Grunden til, at alt dette finder sted, er på grund af nedsmeltning af indlandsisen og de gletsjere, der findes rundt om i verden. Forskere mener, at når indlandsisen først begynder at smelte, går den ind i en selvforstærkende proces, som måske ikke kan standses. 193 lande har sagt, at temperaturen ikke må overskride 2 grader, og hele 80 af disse lande vil blive oversvømmet, hvis temperaturen overskrider en halv grad, heriblandt Tuvalu. Disse havstigninger skyldes den globale opvarmning, som blandt andet sker ved udledning af CO2, hvilket medfører en øget drivhuseffekt. Drivhuseffekten betyder, at det bliver varmere på jorden, og isen smelter derfor ved polerne. Det vil altså sige, at havene stiger, og Golfstrømmen fordeler efterfølgende de enorme mængder vand, som fører til oversvømmelse af blandt andet Tuvalu. Men spørgsmålet er, om Tuvalu kan redde, for ifølge Svansmarks teori er en del af den globale opvarmning naturlig. Der vil så uanset hvad være nogle naturlige klimaforandringer, men de forværrer selvfølgelig af de menneskeskabte klimaforandringer i form af udledning af CO2. Anden problemstilling. Det anslås, at haven igennem det 20. århundrede er steget med hele 20-30 cm. Det har selvfølgelig en kæmpe betydning for en lavtliggende øgrupper som Tuvalu, hvor det højeste punkt blot er 4,5 meter, og med en gennemsnitshøjde på under 1 meter. Ifølge det britiske nyhedsbureau Reuters risikerer Tuvalu at forsvinde inden for de næste 30-50 år, hvis der ikke bliver gjort noget ved den globale opvarmning. Det vil altså katastrofale konsekvenser for Tuvalu, i det vil medføre, at de bliver nødt til at flytte befolkningen. Men hvor smertegrænsen ligger er svært at sige, men det vil altså have en kæmpe betydning, hvis vandstenen steg med blot 1 meter. Så vil det betyde, at store dele af Tuvalu vil forsvinde ud i havet. Der er flere forskellige teorier om, hvor meget vandstanden vil stige i havene. Gennemsnit af forskernes scenarier er, at vandstanden i det 22. århundrede vil stige med 48 cm. Ved FN's klimatopmøde i Mexico holdte Tuvalus nuværende præsident Enele Sopoaga en tale, der omhandlede den alvorlige situation, Tuvalu er endt i på grund af klimaforandringerne. Han talte på vegne af sit land og havde til formål at gøre resten af verden opmærksom på, at der skal gøres noget ved klimaet, før det er for sent. Han fastslog i talen, at det er nu, der skal handles, i det gælder liv eller død for øriget. Sopoaga hævder, at de ved COP15-mødet i København drog afsted med høje forventninger om, at verdenslandene ville gøre en indsats for at forbedre klimasituationen, men at de måtte vende skuffet hjem, i det der ikke blev indgået en konkret aftale. Han fastslår i forlængelse af dette, at de nu er kommet til Mexico med nye forhåbninger om, at der kan blive indgået en aftale, der kan sikre, at klimasituationen bliver bedre. Sopoaga tydeliggør, at det er vigtigt at nå frem til en løsning på dette problem. Han fremfører det synspunkt, at alle verdens lande er påvirket af klimaændringerne på hver deres måde, nogle mere alvorligt påvirket end andre. For at kunne ændre klimasituationen, som den ser ud i dag, er opbakning, støtte og sammenhold vigtige faktorer, hvis lande som Tuvalu skal kunne overleve. Sopoaga bruger et særdeles formelt sprog. Han er meget alvorlig i både toneleje, men også sin måde at udtrykke sig på. Han taler til hele verdensbefolkningen, men håber specielt at nå ud til de store nationer, i det er dem, der er den afgørende faktor for, at klimaet kan ændre sig i den rigtige retning. Han ønsker at informere de fremmødte lande omkring den alvorlige situation, hans land befinder sig i, og dermed overbevise dem om at tage ansvar for klimaforandringerne. Sopoaga benytter sig i høj grad af appelformen patos, i det han appellerer til verdensbefolkningens følelser. Han har til formål at sætte fokus på den situation, tuvaluanerne befinder sig i, og forsøger via forfærdede eksempler at få verden til at følge med dem, og dermed gøre noget ved problemet. Afslutningsvis udtaler Sopoaga, "This is life and death, survival issue of Tuvalu. It is now time to act, time to agree, time to move forward, time to save Tuvalu and the world." Han drager her et perspektiv til resten af verden, og forsøger at få dem til at finde en løsning på klimaforandringerne. Tuvalu er i fuld gang med at forberede deres børn på klimaforandringerne. Tuvalus befolkning lærer deres børn om klimaændringer, når de kun er 6 år. På den ene side er det belejligt, at børnene forbereder sig på klimaforandringer, i det er dem klimaforandringer kommer til at gå værst ud over. På den anden side kan man argumentere for, at børnene går og bliver skræmt fra videre sans allerede som børn. Børnene skal have lov til at nyde deres forfædres land i ro og mag, i stedet for at gå og være bekymrede.
Tuvalus befolkning har altid levet af naturens ressourcer, idet de ikke har penge til at importere mad ud fra udlandet, så deres eneste mulighed for overlevelse er at skaffe maden gennem naturen. Det er en smart og nem metode, tuvalanerne har brugt til at skaffe deres mad på, men på den anden side bliver det et problem for dem, da de ikke har lært at skaffe deres mad på andre måder. Tuvalus chance for at overleve er ikke særlig store, idet alle verdens forskere når frem til samme konklusion, nemlig at havniveauet stiger. I hvor stort omfang kan man ikke sige endnu. De store klimatopmøder kan dog ændre en del på havniveauet, for hvis de får en god aftale på plads, så kan CO2-udledning formindskes. Det medfører, at havniveauet ikke stiger så kraftigt, som man ellers havde regnet med. På den anden side kan klimatopmødet også slå fejl, og så fortsætter den store nedsmeltning, og Tuvalu og de andre lavtliggende lande står ikke til at redde. I det Tuvaluøerne har en kritisk fremtidssituation, er der mange tuvaluanere, der har et ønske om at udvandre fra landet. De har dog stadig svært ved at forestille sig at bosætte sig et andet sted end på Tuvalu. Det er et begrænset antal af de tilbageværende tuvaluanere, der har råd til at flytte til et andet land. 25% af befolkningen er allerede udvandret til nabolandene Australien og New Zealand, og Tuvalus præsident ønsker, at den resterende befolkning ligeledes skulle få mulighed for at flytte til et andet land, hvis det bliver nødvendigt. De tuvaluanere, der allerede er udvandret, er dem, som har økonomien med sig. Det er dyrt at flytte til et nyt land, idet man skal have et sted at bo og have hverdagen til at hænge sammen. Enele Sepoaga ønsker at sikre de resterende tuvaluaneres fremtid. Han prøver derfor sammen med resten af Tuvalus politikere at sikre de borgere, der ikke selv har råd til at flygte, en fremtid et andet sted i verden. De har bedt New Zealand og Australien om at tage imod tuvaluanerne, når de engang bliver nødt til at evakuere landet. Men kun New Zealand er gået med til at tage imod en årlig kvote på 75 personer, og kun gennem et arbejdsprogram, hvilket gør det svært for Tuvalus præsident at sikre landets borgere en fremtid. Vi kan ud fra dette konkludere, at øriget Tuvalus fremtid ser sort ud på grund af den globale opvarmning. Den globale opvarmning medfører, at vandstanden i verdenshavene stiger, hvilket gør, at lavtliggende lande som Tuvalu har risiko for at forsvinde. Tuvalus befolkning har ikke mange muligheder for at blive boende på øen, hvis ikke disse klimaforandringer forvindes. Befolkningen lever i forvejen på grænsen til fattigdom, hvilket gør, at de har begrænsede ressourcer til at forbedre sig på, at vandstanden vil stige, samt at gennembygge de skader, der allerede er sket i form af klimaforandringerne. Øboerne og dens regering har meget fokus på, at klimasituationen skal ændre, og dens menneskelige udledning af drivhusgasser skal nedsættes. De er klar over, at hvis deres situation ikke bliver taget alvorligt i resten af verden, er den eneste mulighed at flygte.